nice. I have some wood for you. You need wood for a car? Er der noget hos Svend? Skal jeg fortælle dig lidt om den her? Den her, det er en rigtig god pigefarve. Det er den, den er så god. Og så her er der en tand. Den er Ja, men nu har den der jo. Nu har vi jo lige smidt nogle, hvad hedder det, svampe i. Ja. Vi skal også lige have mulighed for at... Vi skal også lige kose med. Ja. Ja. Så nu giver vi lige lidt mere. Ja. Og et stykke brændende.